så du skal pusse. Puste. Du skal ikke være bange. Kom så, pust den. Han går den nervøs. Det kan man mærke, synes jeg. Den pisser på den kat, krafthelvede. Det kan alle i den by se. Ja, det fungerer ikke. Lambert er en rigtig fin kat, men den duer simpelthen ikke. Da jeg var lille, der havde min farfar sådan et stort kirsebærtræ. Der var også sådan nogle solsort i. Men han gjorde det, han skød på stykker om morgenen, og lige et par inden han gik i seng. Det hjalp. Skød den? Med et våben? Nej, han brugte et vaffeljern. Selvfølgelig, det nok var et våben, Ivan. Hvad for en våben? Sådan lidt her. Ved du hvad? Jeg synes, vi skal prøve det. Tror du, du kan ramme der, hvor du står? Ja, det er jo langt væk. Nu, vi godt kan bruge pistoler på den kirke. Ja, ja. Kraft helvede, Ivan. Det skulle du sagt til mig den tidligere. Ja. Lambert? Lambert, er du okay? Lambert, hvad er det, der skete der? Han er død. Det er en lortekat. Han skød min kat? Nej. Ej, nu må vi altså stoppe med at gå og anklage hinanden for alverdens ting. Det var en gammel kat, den var midt af dage, og så falder det tilfældigvis sammen med, at vi står og skyder en lille smule. Men hvis du gerne vil diskutere det, så synes jeg, vi skal gøre det nu. Godt. Og det har været din far for, så vi har fået talt lidt om ham. Ved du, hvad jeg tror? Jeg tror, det bliver en rigtig god dag.